Hej og velkommen til den her præsentation af resultaterne for første kvartal 2026 for MV Compounders. 2026 startede svagt. Vi havde et negativt afkast på 6,6% i første kvartal. Og det kan jo næsten, jeg synes jeg får sådan en helt déjà vu, fordi der er mange år, hvor det starter med, hvor året starter svært. Tilbage i 2020, der havde vi coronakrisen, så havde vi 22, hvor der var krig i Ukraine, og sidste år, der havde vi den her toldkrig, og nu i år, så har vi krigen i Mellemøsten. Så det er jo set før, at året starter svagt, og vi så stadigvæk når at få hentet det og få skabt positivt på afkast, inden året er gået. Hvis man ser ned på grafen dernede til venstre, så viser den afkastet for MV Compounders siden foreningen startede, eller fonden startede. Og der kan man se, at der er jo flere gange, hvor man har så taget en tur ned, og så stille og roligt, så kryber det opad igen. Og det er da også mit håb, at vi kan lykkes med det i år. Det, der var i første kvartal, det var ud over den her krig i Mellemøsten, jamen, så var der faktisk også, synes jeg, nogle ret trælse selskabsspecifikke nyheder. 3 selskaber, der kom med dårlige nyheder. Burford Capital, Icon og Novo Nordisk, og det skal jeg nok komme tilbage til, når jeg gennemgår præsentationen her. Derudover så var der større handelsaktivitet end normalt. Det var sådan set på en positiv baggrund. Der var 4 selskaber i porteføljen, som lå og steg primært i starten af året, januar og februar. Og de steg så meget, at jeg ikke rigtig synes, der var så meget upside tilbage i dem, så derfor valgte jeg at sælge dem ud af porteføljen. Og det betød, at der var 3 nye selskaber, der kom ind i porteføljen. Jeg synes, jeg har masser af gode idéer på udskiftningsbænken i øjeblikket, så når der er nogle selskaber, hvor der ikke længere er noget potentiale i, jamen så ryger de altså ud af porteføljen og så ind med en udskifter. Og derudover så vil jeg så også lige nævne, at nu er det jo kvartalsrapport for første kvartal, men andet kvartal er sådan set startet positivt. Nu har jeg ikke lige set, hvad Donald Trump har tweetet i dag, men indtil videre, så er der i hvert fald en våbenhvile nede i Mellemøsten, og det har givet lidt positiv stemning til markedet. Og så har vi også det her selskab, der hedder Gamma Communication, som vi faktisk købte i første kvartal, som har meldt ud her i sidste uge, at der muligvis kommer et bud på vej på selskabet. De ligger og forhandler med mulige købere, og det vurderer de på, om det er det, bestyrelsen mener giver mening fra et aktionærsynspunkt. Hvis vi starter på den positive side med, hvad for nogle positive bidrag, der har været til porteføljen, så TGS, vores norske olieserviceselskab, de laver sådan nogle seismiske undersøgelser til oliebranchen, bidrog rigtig positivt. Aktiekursen sådan set steg pænt i løbet af hele kvartalet, men særligt dengang der kom den her krig nede i Mellemøsten, og olieprisen bragede i vejret, så tog den altså yderligere et nyk opad. Jeg har brugt muligheden til at reducere i positionen, og det er simpelthen fordi, at aktien har været i porteføljen siden start, og den har taget nogle ret store ture op og ned, som min erfaring det er, at man skal sørge for at få taget noget profit, når den stiger, fordi så har jeg nogle penge at putte ind igen, når den ligger svagt. Og den her handelsaktivitet har faktisk gjort, at den har bidraget positivt til vores portefølje, selvom den ikke samlet set har været en stjerneperformer, hvis man bare havde købt den og ejet den igennem hele perioden. Det andet selskab, som bidrog, kan man sige, sådan at det er værd at nævne, det er et amerikansk selskab, vi har, der hedder Arrow Electronics. Det er sådan en distributør af elektroniske komponenter, altså en grossist. Og de kom med et rigtig fint regnskab for fjerde kvartal, og kom også med nogle gode forventninger til første kvartal 26. Det er, at de opererer i sådan en branche, hvor der har været nogle kæmpe lagercykluser i forbindelse med corona. I kan sikkert huske, at der har været alle de her forstyrrelser. Man kunne ikke få leveret under corona, så det har jo givet, først så bestilt selskaberne helt vildt, og så havde de alt for store lager, og så bestilte de ikke så meget. Og det er det, vi er ved at være ved enden af nu. Og nu begynder selskaberne altså at bygge lager op igen og bestille. Så det tegner ret positivt for Arrow. Så er der også nogle selskaber, der har bidraget negativt. Den største det er dem, der hedder Burford Capital, som er det her selskab, vi har, der investerer i retsager. Deres største aktiv, det er jo den her retssag, de fører på vegne af 2 konkursbuer imod Argentina, som nationaliserede olieselskabet YPF i 2012, så det er faktisk 14 år siden. Der havde de sådan set fået tilkendt en gigantisk erstatning ved en domstol i USA. Argentina appellerede den så, og der kom så en kendelse i den der domstol, som egentlig ikke gik på, at Burford tabte sagen, men det gik bare på, at man i virkeligheden ikke kunne afgøre den sag i USA. Så det er selvfølgelig meget negativt, og Burford blev faktisk halveret i kurs oven på den nyhed.
jeg brugte lejligheden til at øge positionen. Jeg synes, aktien er ekstremt undervurderet på nuværende tidspunkt. Og derfor så mener jeg, at det er et godt tidspunkt at øge positionen i, men det er selvfølgelig en meget negativ nyhed. Så er der Novo Nordisk, jamen det er sådan den tilbagevendende traver. Jeg håber sådan set, at vi er ved at være ved enden nu af en dårlig performance, men altså de kom med forventninger til 26, som viser et fald i omsætningen, og de kom også med nogle kliniske data, som skuffede for det her CagriSema, altså deres nye produkt, som er på vej på markedet. Jeg synes også, der er ting, der går positivt hos Novo Nordisk i øjeblikket, men det vælger aktiemarkedet altså ikke lige at fokusere så meget på. For det første så er det positivt, at de tager omkostninger ud, sådan at de faktisk kan fastholde samme indtjeningsmarginal, selvom omsætningen falder. For det andet så går det rimelig godt med den her Wegovy-pille, de har lanceret i USA. Og for det tredje, så virker det som om, at de måske er ved at få lidt greb om de der kopiproducenter i USA. Så jeg synes faktisk også, at der er nogle ting, der kunne tegne lidt positivt, hvis man prøver at kigge ind i krystalkuglen for Novo Nordisk. Men nu må vi se, altså det har virkelig været trist bekendtskab her det første års tid, vi har været aktionærer igen i det selskab. Og så er der Samsonite, vores kuffertproducent. Den lå rigtig fint i starten af kvartalet, og jeg valgte faktisk også at reducere, fordi at, der er nogle med de her spredningsregler, og det var egentlig positioner, jeg måske ikke synes burde være over 5%. Så jeg tog den under 5%, og så kom der den her krig, da krigen brød ud, jamen, så faldt den. Og det gør den sådan helt per automatik nærmest, fordi folk siger, at det er rejsebranchen, og rejser det bliver negativt påvirket, når der er krig, og det er også en fair frygt at have. Jeg har øget en lille smule i den, men tænker egentlig, at den skal nok rette sig igen, når krigen er slut. De har bekræftet, at de gerne vil børsnoteres i USA, og de forventer at gennemføre den børsnotering i løbet af 2026, så det synes jeg er ret positivt. Det kan være en positiv katalysator for aktien. Så er der solgt 4 aktier i porteføljen, som jeg skrev også faktisk allerede dengang, jeg skrev ud om de nye, der var købte. Det er Reckitt, det er US Bancorp, Barry Callebaut og AB InBev. Og det var alle sammen nogen, der var steget rigtig pænt, og der var ikke rigtig mere upside tilbage i dem, ifølge min vurdering, altså i hvert fald ikke så meget, det var værd at snakke om. Og da jeg samtidig havde rigtig mange gode idéer på udskiftningsbænken, så synes jeg, det var fair at tage profit. Jeg vil også sige, at jeg vil anbefale, hvis ikke du har set det endnu, så prøv at se den video, hvor jeg gennemgår de læringer, de erfaringer, jeg har draget mig efter at have drevet MV Compounders i godt 5 år. En af de ting, som jeg er blevet opmærksom på, det er simpelthen for solgt de der aktier, når der ikke er noget upside, fordi det koster simpelthen for meget at tage en tur ned på dem, hvis det begynder at komme dårlige nyheder. Og det der var med 3 af de her aktier, altså både Reckitt, Barry Callebaut og AB InBev, det er den sektor, der hedder stabil forbrug. Det lå ret godt i starten af året. Der har været lidt af den her frygt for software-selskaber og sådan noget, så man har været lidt fokuseret på at prøve at finde nogle selskaber, at fokusere på nogle, altså investere. De sektorer, der ligger godt, det har været nogen, som har fysiske produkter ude i den virkelige verden, som ikke kan blive disrupted af kunstig intelligens. US Bancorp steg også godt, fordi at banken sådan set er inde i en positiv udvikling. Både Reckitt og ABI, de har bidraget positivt til vores portefølje, til trods for, at der faktisk har været en negativ fundamental udvikling i den tid, vi ejede dem. Altså, de har ikke helt kunne levere den indtjening, jeg havde håbet på. Og det er fordi, at jeg har, både fordi dengang vi købte dem, jamen, så var der ret stort upside i dem, og for det andet, jamen, så er det også nogle eksempler på nogle aktier, der er blevet handlet aktivt undervejs. Så de perioder, hvor de ligger svagt, det har købt op, og det har så gjort, at vi ligesom har kunne hente tabet hjem lidt hurtigere. Barry Callebaut, det har været en ubetinget succeshistorie. Den blev købt for under et år siden, og den er nærmest steget en lodret streg siden, så det har bare været et virkelig dejligt sted at være aktionær. Og så er det US Bancorp, den omtaler jeg faktisk også lidt i videoen der. Den har været et negativt bekendtskab. Ikke så meget, som den var tilbage i starten af 23, dengang vi havde den her minibankkrise i USA. Jeg har fået lukket den største del af hullet, men set i bagklodskabens lys burde det være en af de aktier, der er blevet solgt faktisk ret hurtigt, for den lå rigtig pænt i 2021. Så det vil jeg sige, det er også en af de aktier, der har bidraget til nogle af de læringer, der er omtalt i den der video. Så er der købt 3 nye aktier til porteføljen, og der ligger jo video på YouTube på dem alle sammen, som du kan kigge ind i, hvis du har lyst til at dykke dybere ned. BRM Value Retail, eller BRM European Value Retail hedder det, hvis det skal være helt rigtigt. Det er jo det engelske selskab, som har sådan nogle discountkæder, primært i England, men også en lille smule i Frankrig. Der er kommet en ny direktør til, og han er gået i gang med at rette op på nogle strategiske fejl, som den tidligere direktør han lavede.
Det er vi begyndt at se de første resultater af, og det gør egentlig, at jeg er komfortabel med at kunne gå ind på nuværende tidspunkt. Så er der Gamma Communication, det er et engelsk teleselskab, som har fokus på erhvervskunder. Cirka 20% af forretningen er i Tyskland, og der går det rigtig godt. England går det lidt langsommere, fordi det makroøkonomiske klima er lidt svagt i England. Og det er også en af grundene til, at vi kunne komme ind i selskabet på en rigtig fornuftig værdiansættelse. Aktien er ret undervurderet efter min vurdering, og det er der også andre, der mener, fordi selskabet var ude og melde ud her i sidste uge, at de ligger og forhandler med flere mulige købere på hele selskabet, og bestyrelsen skal finde ud af, om de mener, at det er det, der skaber mest værdi for de langsigtede aktionærer. De engelske regler, de er sådan ret præcise omkring sådan noget her, at når det først er meldt ud, så skal der inden for 2 uger komme en afklaring på, om der kommer et bud eller ej. Men altså, jeg tror, der er en god sandsynlighed for, at der kommer et bud, og jeg tror også, det bliver med en pæn præmie, selvom aktien allerede er steget 20% oven på nyheden. Så det er jo rart at kunne komme ind i selskab og så blive taget ud til en profit ret hurtigt, hvis det er det ender med. Og så den sidste, det er nogen, der hedder Molina Healthcare. Det er et amerikansk sundhedsforsikringsselskab, hvor indtjeningen er lidt under pres i øjeblikket. Det er det for hele branchen, og langt de fleste konkurrenter er faktisk underskudsgivende i øjeblikket. Det er faktisk også endnu et selskab, hvor der har været ret store udsving i deres marked oven på corona. Der er nogle forsinkelser i, hvornår de priser, som de her sundhedsforsikringsselskaber de får fra det offentlige, de spiller igennem. Molina er inden for det, der hedder Medicaid, som er sundhedsydelser til lavindkomstfamilier. Og der har simpelthen været en masse ting oven på corona, som gør, at hele branchen er i knæ i øjeblikket. Og Molina er stadigvæk lønsomt, men de tjener mindre marginer, end de normalt gør. Men der ligger nogle mekanismer i det der marked, som gør, at de inden for et par år bør marginen for hele branchen komme tilbage til der, hvor den plejer at være. Så jeg synes, det er faktisk også en rigtig spændende case. Jeg er glad for at komme ind i den, når den også udvikler sig positivt indtil videre. Så er der nogle af selskaberne, hvor vi derudover har der været lidt større handler i porteføljen. Jeg har øget i det her amerikanske betalingsselskab, der hedder Global Payments. Det går sådan set som ventet, og jeg synes, aktien er meget billig, og de lykker og køber virkelig mange egne aktier tilbage. Så jeg synes, det er meget, meget god kapitalallokering, der foregår i det selskab. De har lavet et stort opkøb af noget, der hedder WorldPay, og frasalg af nogle andre aktiviteter. Den transaktion faldt på plads i løbet af første kvartal, så det er selvfølgelig det aktiemarked, jeg lige skal holde øje med her på en kort bane, det er, falder den integration på plads, uden at der kommer nogle store bump på vejen, og det håber jeg selvfølgelig, at det har vel ikke nogen indikationer på, at det skulle gøre. Så er der Icon, som har været i porteføljen siden start. Det er det her amerikanske selskab, eller irske selskab, som børsnoteret i USA. De hjælper medicinalselskaber med at lave kliniske studier. Og de kom med en ret negativ nyhed tilbage i februar, om at de simpelthen har ro i regnskaberne. Så de udskyder regnskabsaflæggelsen frem til april måned, måske hen imod slutningen af april måned. Og det er selvfølgelig negativt. De siger selv, at de har overrapporteret omsætning i størrelsesorden op til et par procent de sidste 2-3 år. Det reagerede aktiemarkedet negativt på, og det skal det selvfølgelig også gøre. Aktiemarkedet reagerede meget negativt, og kursen faldt over 40% på dagen. Og det synes jeg var helt vildt overgjort, så derfor brugte jeg anledning til at øge positionen. Og det har indtil videre vist sig at være fornuftigt. Så det gør, at tabet faktisk ikke har været så stort i første kvartal, som det ellers ville have været, for den retter sig ret pænt igen allerede. Det er den største position, der er i porteføljen i øjeblikket, og jeg tror egentlig, at når de kommer ud og fortæller, hvor slemme problemerne er, så vil de nok sandsynligvis være lidt mindre end det, som markedet kunne frygte. Så den holder jeg fast i. Og så 2 andre selskaber, hvor jeg har egentlig reduceret positionen ret betydeligt her i første kvartal, der er ISS og der er Pirelli, og det er også fordi, de nærmer sig et niveau, hvor der ikke er helt så meget upside tilbage. De er steget rigtig pænt. Pirelli har været i porteføljen siden med Compounder start, og den har gjort det rigtig godt, eller har gjort det fint, den har bidraget positivt til afkastet. ISS har kommet ind i 2022, mener jeg det var, har været en rigtig god historie, efter den havde en svag periode i starten. Men det er også endnu et eksempel på, at der fik vi handlet den, altså vi fik købt op, dengang aktiekursen lå svag, og den har så rettet sig her det sidste 1,5 år, så er det virkelig bidraget positivt, så det har været en dejlig historie at være med i. Og vi er også med i begge 2 endnu her ved udgangen af kvartalet. Jeg havde egentlig reduceret noget i dem, men så valgte jeg at reducere mere op mod slutningen af kvartalet. Det var fordi, der kom den her negative nyhed fra Burford, og jeg ville egentlig gerne øge positionen i Burford, og det krævede, jeg havde ikke nogen kontanter, så jeg reducerede
i de her 2, for det var dem, jeg mente, det var mindst upside i på derværende tidspunkt. Så vil jeg slutte af med at vise porteføljeoversigten. Der viser, hvordan den er spredt på sektorer og på geografi, og som altid så prøver jeg på at have den spredt lidt ud på den her palette, så vi ikke har en alt for høj koncentration. Det jeg måske lige vil nævne, det er, hvis man kigger ned over det, så kan man sige, at der er ret høj eksponering i finans. Der er 5 selskaber, men det er faktisk meget bredt funderet. Altså der er kun én rigtig bank, altså Bank 7, og ellers så er der Global Payments, som er et betalingsfirma. Der er Lancashire, som er et genforsikringsselskab. Eden Red, de laver de her måltidskuponer. Og så Burford Capital, som laver det her med investering i retssager. Så selvom det ligesom er én sektor, så er det meget forskellige forretningsmodeller, der er inden for det. Det gør også, at jeg synes, risikoen er mindre, end hvis det havde været 5 banker. Altså jeg vil ikke eje 5 banker i porteføljen på en gang. Men jeg har ikke noget mod at eje 5 finansaktier, hvis det er meget forskellige forretningsmodeller. Så er der webinar, og det er jo sådan, at hvis du har nogle spørgsmål til den her kvartalsregnskab eller den her video, så skriv dem til mig på en mail, så tager jeg dem med på webinaret, og skal nok besvare dem der. Hvis du tilmelder dig webinaret, så får du også tilsendt et replay af det. Så hvis ikke du har mulighed for at deltage live, så bare stadigvæk tilmeld dig det, så får du en mail, når det er optaget. Det foregår om en uge, tirsdag den 21. april kl. 15. Og du kan tilmelde dig via det link, som har været nyhedsbrevet. Jeg prøver også lige at få det lagt ind her under YouTube-videoen. Og send meget gerne nogle spørgsmål på forhånd, så der er lidt at gå i gang med, når webinaret starter. Her er min ansvarsfraskrivelse, som du gerne lige må studere, mens du lukker ned for videoen her. Jeg har ikke taget mere med, og jeg håber, du fandt det interessant. Og som sagt, altså, hvis du har nogle spørgsmål, så send dem til mig på en mail, så tager jeg dem med på webinaret næste uge. Og ellers håber jeg bare, du får en god dag. Hej!